Jeg har lavet forsøget med konisk pendul sammen med Aron, Albert og Pujan. Formålet med forsøget var at finde ud af, hvorvidt om perioden på cirkelbevægelsen i pendulet, så perioden i anden, og højden på pendulet var proportional, og hvorvidt om tyngdeaccelerationen beregnet ud for vores gennemsnitlige data kan vurdere, hvorvidt om den nogenlunde er det samme som tyngdeaccelerationen er her i Danmark. Forsøgsopstillingen lød på, at vi havde et bord, hvor på bordet havde vi hængt en snor på 53 cm ned, og i bunden af snoren havde vi så et lod. Så skulle vi så lave en cirkel med det her lod her, og det gjorde vi så fra 4 forskellige vinkler. Og hver vinkel giver så den her cirkelbevægelse, eller den her periode, som vi kalder for t, giver så en forskellig radius. Når vi har det her pendul her, så er der jo to kræfter, der påvirker loddet. Og det er selvfølgelig tyngdeaccelerationen, som vi kalder for G, som hiver loddet nedad. Og så har vi så F-snor, eller normalkraften, som sørger for, at loddet ikke ryger nedad. Så har vi så plottet vores data ind i en spejl, hvor vi så har lavet regression på dataen. Og så har vi fået et diagram, som ser nogenlunde noget af den her stil her ud, hvor at H har været x, eller H har været x-aksen, og t i anden har været, eller periode i anden har været y-aksen. Og så har vi fået en lige linje, hvilket vil sige, at vi har en direkte proportionalitet mellem h og t i anden. Men der er også en anden måde, vi kan bevise det på, og det kan vi gøre med formlen for t i anden, som lyder på t i anden er lige med 4 gange pi gange h over tyngdeaccelerationen g. Og så har vi jo så to konstanter, altså 4 gange pi, og så har vi tyngdeaccelerationen. Begge dele er jo en konstant. De går ud med hinanden og danner en konstant. Så den kalder vi lige for a en gang her. Så har vi h, som er vores x-værdi. Og så har vi så t i anden, som er vores y-værdi. Og derved så får vi så y er lig med ax, som er ligningen for den lige linje. Og derved kan vi endnu en gang bevise, at t i anden er lineært proportional med h. Så vil vi jo så også gerne finde ud af, hvad tyngdeaccelerationen i vores forsøg beregnet på den gennemsnitlige data, som vi har målt er. Og der kan man tage og bruge den samme formel fra før, som lød på t anden er lige med 4 gange pi gange h over tyngdeaccelerationen. Og nu spytter vi så ud på t i anden og tyngdeaccelerationen, så vi får en ny formel, som lyder på tyngdeaccelerationen er lige med 4 gange pi gange h over t i anden. Når vi tager vores gennemsnitlige datapunkter eller datamålinger og plotter dem ind her på t i andens plads og h's plads, så får vi en tyngdeacceleration i vores forsøg på 11,82 meter i sekundet i anden. Hvor at den
konstanten af tyngdeaccelerationen her i Danmark, så den rigtige tyngdeacceleration, om man vil kalde det, er jo 9,82 meter i sekund anden. Derved så har vi en relativt stor afvigelse på ca. 20%, som vi derved kan bruge til at vurdere, hvor stor usikkerhed der er i vores forsøg. Og ja, den afvigelse den kommer selvfølgelig af nogle forskellige fejlkilder, og jeg vil personligt mene, at de to største fejlkilder, det er problemet med, at vi har ligesom lavet de her cirkler ved bare at skubbe et lod, uden at have nogen som helst måder for mekanisk at kunne lave en god cirkel. Og derved har vi selvfølgelig fået nogle cirkler, der har set rigtig sjove ud, hvis man har kigget ordentligt på dem. Og nogle cirkler er helt sikkert også blevet til ellipser. Så der har vi vores første fejlkilde. Vores anden fejlkilde er den menneskelige reaktionstid, som lyder på ca. 0,25 til 0,3 sekunder. Hvilket vil sige, at når vi har siddet med et stopur, og vi så har siddet og kigget på det her lod, som er svinget rundt, så når loddet er krydset og lavet en fuld cirkel, så er der gået ca. 0,3 sekunder før, at vores finger rent faktisk er trykket på stopuret. Og derved er pendulet måske rent faktisk noget, loddet rent faktisk noget herover, og derved har vi også en form for usikkerhed. Så for at kunne komme med en endelig konklusion, så vil jeg sige sammenlagt, så kan vi sige, at T i anden, periode i anden, til H er lineær proportionel, og vi tyngdeaccelerationen i vores forsøg, der er en afvigelse på 20%, hvilket fortæller os, at vores forsøg ikke har været helt perfekt. Og det er det.